I omkring 900 år har Malle Kirke ligget her på Malle Bakke, og de 4 gravhøje bag kirken fortæller om en historie, som går endnu længere tilbage. Måske har der ligget et offersted på bakken, før en kirke blev rejst. Først en kirke af træ og siden i sten. Kirken er en romansk kvaderstenskirke, og mellem de mange kvadre finder vi både en med skakbrætmønster og 2 med et udhugget hoved. Skakbrætmønstret og det ene af hovederne kan du finde på den østlige mur, og det sidste hoved gemmer sig på muren mod nord. Kvadre med skakbrætmønstre er ret udbredte her i Vesthimmerland, men hvad kan betydningen af dem måtte være? En oplagt mulighed er, at de symboliserer kampen mellem det gode og det onde. Hvem hovedet på muren mod nord skal forestille, har vi intet bud på. Men på den østlige mur kan det være evangelisten Markus, som stenmesteren har haft i tankerne. I hvert fald har han udhugget en løve sammen med hovedet, og i traditionen er netop løven et symbol på evangelisten Markus. Den er måske ikke helt naturtro, men stenmesteren har næppe heller set en rigtig løve. En løve aner vi også på den store sten, som ligger vest for våbenhuset. Det er en gravsten fra middelalderen, og løven kan her være tænkt som et symbol på styrke og beskyttelse. Måske er løven hugget ud før kristendommen kom til egnen, for korset på stenen ser ud til at være en senere tilføjelse. Hans efterkommere kan så have tænkt, at han behøvede korsets beskyttelse. Kirken er oprindeligt opført uden tårn, og tårnet er fra den sengotiske tid, det vil sige fra perioden 1425 til 1550. På sydsiden af tårnet kan du se det meste af en relikviesten. Hvad stenen engang har gemt, ved vi ikke. Men i kirkens nuværende alter er der også en relikviesten, og i den ligger der et stykke af negl. Er det mon neglen fra en helgen, eller har en lidt for driftig handelsmand bragt en tilfældig negltegn til sognet? I dag er det kun tårnet, der har blytag, men før 1723 var der også blytag på resten af kirken. Det dengang kostbare bly blev flyttet til Strandby Kirke, som lå tættere på Gunderup Gård. Ejeren der var patron for flere af egnens kirker, og han kunne derfor tage sig visse friheder. Inde i kirken ser vi den gamle døbefont. Oprindeligt har der været et afløbshul ned gennem hele døbefonten, så dåbsvandet kunne løbe ned i den indvidede jord. Fodstykket er dog ikke det oprindelige, og det kan meget vel stamme fra en af de søjler, som mangler i den gamle klosterruin ved Vitskøl Kloster. Ovenover døbefonten hænger en dåbshimmel, som er fra slutningen af 1600-tallet. Fra begyndelsen var tanken med dåbshimlene, at de skulle stå på kirkens døbefont, når den ikke var i brug. Det skulle de for at hindre, at hekse gik ind i kirken og døbte deres voksbørn. Også prædikestolen og altertavlen er fra slutningen af 1600-tallet, og begge dele er i barokstil. Alterbilledet er malet af Christine von Post i 1871, og barnet på billedet er tænkt som Jesus, der står på jordkloden med et kors i hånden. I loftet hænger modellen af en tomastet skonnert, et kirkeskib, som er bygget af den lokale fisker Just Kloster. Det er ophængt i 1940. Tavlen med de mange tal er en skriftemålstavle, og den blev brugt til at tælle, hvor mange der gik til alters. Kirkens orgel blev hentet fra Borre Kirke på Møn i 1896, og det blev måske bygget så tidligt som i 1740. Det har 5 stemmer, og nogle af piberne er de oprindelige. Klangen er smuk og sprød.